Så velkommen tilbage til endnu en video, og i den her video skal vi kigge på, hvordan jeg TX'er virksomheder online og tjener dem millioner. Jeg tænker i dag, så tager vi udgangspunkt i en fitness coach, mere specifikt fitness coach Søren her. Og jeg vil egentlig bare lige vise, hvordan vi kan TX Sørens forretning gøre ham stinkende rig, som jeg også lige kan se her. Uden han skal arbejde hårdt, fordi han arbejder allerede ret hårdt. Og du vil i den her video lære, hvordan du kan hjælpe fitnesscoaches, virksomheder generelt med at TX deres forretning, hemmeligheder til at gro online og få millioner af visninger, de konkrete systemer og strategier, som jeg bruger og mine elever bruger, vidderlige ting, som jeg egentlig kun deler i mit coachingprogram, men uh, I får det gratis her i en lille smagsprøve. Det vigtigste koncept i forretning, lige meget hvilken branche du arbejder i som selvstændig, og hvordan du kan leve fra din computer, ligesom jeg og mine elever gør. Så sindssygt meget værdi, men, øh, men først og fremmest, hvem er jeg overhovedet til at lære dig alle de her ting? Altså prøv lige at se mig der med de her blå briller. Jeg synes faktisk, det var en meget god investering. Men, øhm, men hvem er jeg til at lære dig de her ting? Så super, super kort. Jeg er selv gået fra at være deprimeret, uden noget formål, arbejde i job, til i dag, have 100% frihed, leve lige altid drømte om, overraske mor med så største medie i Danmark, coacher mere end 300 plus danskere, kæmpe store virksomheder, måske kender I nogle af dem her. Der har jeg også arbejdet med rigtig mange fitness coaches, psykologer. Og igen, jeg er selv gået min egen platform, 100.000 plus følgere, millioner af visninger over YouTube, TikTok, Instagram osv. Hvad i gamet siden 2019, og selv gået fra 100.000 plus i måneden med den her forretningsmodel, som jeg taler om i dag og ja, tjene mere end en millioner online, og jeg kunne blive ved tonsvis af elever, elevinterviews, gode resultater. I har hørt det mange gange før, hvis I har fulgt mig i noget tid, så I ved det allerede. Men ja, nu ved I i hvert fald, hvorfor I lytter med, og hvem jeg er til at lære jer ting. Men før vi dykker ned i konkret, hvordan vi kan hjælpe virksomheder og fitnesscoaches som Søren, så lad os lige kigge på, hvorfor content er den største mulighed i dag for dig og dine kunder. Og, mere specifikt, lad os starte det hele ud med at kigge på en af de vigtigste koncepter, som forretningsejere at forstå. Og det er noget, vi kalder leverage. Hvad er leverage, spørger du nok? Er det mere specifikt evnen til at gøre mere imens man arbejder mindre, ved at udnytte forskellige aspekter i forretning, som vi kommer til at snakke om. Det er egentlig det, leverage er. Jeg har også lavet en, leverage-trækanten, leverage-pyramiden leverage her, hvor det egentlig illustrerer meget godt, i kan se, 95% af alle mennesker, de har nede i bunden. Det vil sige, du sælger din tid for penge. Det er, hvis du er her i bunden. Det er de fleste mennesker. Men man går bare arbejde for 100 kroner i timen. Du arbejder i en time, du får 100 kroner. Super. Der er ikke så meget leverage der. Du skal ofre din tid for penge. Hvis vi så kommer lidt højere op i den her trekant. Her sælger du din ekspertise for penge, eller du sælger måske pakkeløsninger, som ikke afhænger direkte af din personlige tid. Det vil sige, du bytter ikke din tid for penge. Du har noget en form for leverage, eftersom du enten sælger pakkeløsning, måske, hey, vi kan hjælpe dig med din markedsføring, 18.000 kr. om måneden, der kommer man ikke ind og tæller timer på samme måde, som man vil gøre hernede. Så det er pakkeløsninger, det er coaching, det er consulting, det er ting, hvor du kan leverage din tid bedre. Du sælger ikke din tid direkte for penge. Det er rigtig nice at være her så kan man også gå helt op i toppen. Det er sådan noget som for eksempel software. Så hvis man bygger en software, så kan man sælge den igen og igen. Det kræver ikke tid. Man har måske brand, man har nogle assets. Man er 100% ejer over sin egen tid og har max leverage. Man kan også udnytte kapital, altså andre folks penge, investorer. Det er rigtig sjovt at være her øverst op. Se nogle eksempler på assets her. Networking, personlig branding, real estate stocks. Det er top 1%, som er heroppe. Men mange af jer, der ser den her video, I er måske her i bunden. Så noget af det, jeg også gerne vil snakke om den her video, det er, hvordan kan man gå fra at sælge sin tid for penge til at få mere og mere kontrol, mere og mere leverage. Jeg har også nogle, nogle specifikke eksempler her på leverage. En forfatter skriver en bog. Han putter en masse timer ind i den her bog. Når bogen er skrevet, så kan han jo bare sælge den igen og igen. Og det kan han gøre for evigt. Så har han jo skabt noget leverage. Han kan sågar også lave det til en e-bog. Og så sælge den online, så man ikke fysisk ud ude at købe hans bog. Det er også et eksempel på leverage. Altså der bruger man, man internettet og, og leverager det. Så giver det mening. Leverage til det her med at udnytte ting. Udnytte ting til at, at få et endnu større output og gør endnu mere, uden måske at arbejde hårdt, bare gør det helt lettere. Eller din fysik, du træner hårdt i tre år, så kan man sige, at efter de tre år, så kan du gå ned i træning, og så kan du træne lidt mindre, og så bare beholde din fysik, maintain, uden at gå lige så hårdt på, som du gjorde de første tre år. Fordi du har allerede lavet dit fundament, så resten af dit liv, så kan du mentalt lidt, og du har fornyet energi. Det er også et eksempel på, at du kan leverage din fysik. Så, så dit hårde arbejde, det er ikke spildt. Du, du, du kan arbejde hårdt lige nu, og så kan du leverage det resten af livet. Øh, der er også et par andre eksempler, men der er nok mange af jer, der sidder og siger, Kasper, hvorfor sidder du her og snakker om leverage? Hvorfor er leverage så vigtigt som, som forretningsejer? Det er meget simpelt. Du har 24 timer i døgnet, okay? Du kan ikke jonglere alt på én gang. Og det er også noget, det mine elever finder ud af, når de starter i mit forløb. Og de lige pludselig står og har mange ting på én gang. Du bliver nødt til at finde ud af, hvordan du kan optimere dit input til at få et større output. Okay? Gør det lettere for dig selv. Og i forretning, du skal altid spørge dig selv, hvad kan give dig den bedste ROI på din tid? Altså return on investment. Hvad er den bedste investering, du kan lave med din tid? Hvor hvis jeg siger, at jeg bruger fem timer på noget, og så får jeg maksimalt udbytte. Hvordan kan du frigøre mere af din tid som ansat? Til, til at arbejde i forretningen, til at arbejde på forretningen. Et godt eksempel det er mig selv, hvis jeg bare sidder og redigerer alle mine videoer, men jeg ikke gør mit produkt bedre. Det er måske ikke en særlig god investering i min tid. Så hvordan kan vi skabe mere, uden nødvendigvis at gøre mere? Work smarter, not harder, ikke også. Man kunne lave nogle nogle systemer, så man tænk på alle de opgaver, du har som selvstændig. Du kunne lave en video omkring, hvordan gør man den her? Hvordan laver man sit regnskab? Hvordan redigerer man videoen? Hvordan tager man samtale med sine kunder? Du skal hele tiden tænke, hvordan kan jeg træne nogle andre op i at gøre den her opgave for mig? For så kan du frigøre din tid, og så gøre endnu mere. Og, det kunne man for man kunne lave video guides eller tekst. Gør, gør, det meget simpelt for en person at komme ind og så gøre arbejdet for en. Som jeg også har skrevet her, typisk i enhver forretning, så burde du hele tiden kigge på, hvad kan du få andre til at gøre for dig? Der er selvfølgelig nogle opgaver, for eksempel som at snakke med kunder eller idéudvikle. Det er nok dig, der skal gøre det. Men hvad kan vi hyre nogle andre til at overtage i forretningen? En god regel det er, at du kan hyre folk til opgaver, hvis bare de minimum er 80% så dygtige som dig. Så kan du retfærdiggøre at hyre dem til det. Hvis det selvfølgelig giver mening rent økonomisk. Det er den snak omkring leverage. Den bog, jeg læser lige nu, snakker bare som det her. Det er mange gange lettere at 10x din forretning, end at 2x. Fordi hvis du skal 2x din forretning, så kræver det, at du gør de samme ting, men dobbelt så hårdt. Og nu hvor vi snakker om, nu snakker vi om Søren, også? hvis han skal 2x hans forretning, det vil kræve, han, han skulle gøre mange af de samme ting, bare, bare to gange hårdere. Træne endnu hårdere, blive endnu større, poste endnu flere videoer, filme mere, redigere mere, virkelig bare køre ham selv fuldstændig bund for 2x. Hvis vi skal 10x hans forretning, så er det en anden historie. Der skal vi have sat et team op, og et, måske en creative director, et, et team, der kan redigere for ham. Forskellige processer, der bare gør hele, hele den der proces med hans markedsføring streamline. Og så kan man sige, at den service, som, som mig og mine elever, vi tilbyder, det er jo egentlig lidt svaret på 10x, en forretning som hans hvis vi lige hurtigt skal kigge på den, så er det jo det her full stack offer, hvor vi står for salg, markedsføring og acquisition. Og på normal dansk, det er, at vi hjælper virksomheder coaches med at gå online. Og det gør vi via for eksempel simple pakker som det her. Hey Søren, hey fitnesscoach, hey enhver virksomhedsejer. Vi kan hjælpe dig med at lave 30-60 videoer hver måned. Vi redigerer dem. Vi scripter sågar også videoerne. Det vil sige, at du skal bare filme 2-3 timer om måneden. Så står vi for forresten. Vi poster også videoerne. Det betyder, at du får en masse visninger, flere visninger, flere kunder og salg. Super, super simpelt. Og på den her forretningsmodel, der tjener vi ofte 10.000-20.000 om måneden per kunde. Det er der er flere eksempler på, mine elever gør. Det er bare lige for at sige, det, det er sådan forretningsmodellen. Vi hjælper dem med content og markedsføring. Det er I hvert fald lige overfladen af det, uden at gå, gå alt for teknisk. Snak omkring Søren. Hvordan vil jeg hjælpe Søren og 10 forretning? vi vil starte heroppe, som, han, som jeg sagde, vores service, vi redigerer hans videoer, vi scripter dem. Vi poster automatisk med et program, der hedder Metricool. Vi snakker med Søren en gang om ugen og, og sikrer, at han har de rigtige strategier og systemer, og han gør det så godt på contentdelen som overhovedet muligt. Vi holder os kontakten med ham. Og så skaber vi det her no brainer offer, hvor vi, ja, kort sagt, skaber så meget værdi som muligt. Det kan jeg se den her value equation. Siger, prøv at Søren, vi vil skabe dig en masse nye kunder, okay? Det er dream outcome. Chancen for, at det her lykkedes, er stor, fordi du får en masse visninger, og med vores system er det meget svært at fejle. Du skal ikke ofre for meget tid selv. Det kommer ikke til at kræve en hel masse fra din side af. Vi står for det hele. Jeg kan sagtens lave en video, der går lidt mere over den her value equation og salg, men, men det er sådan, vi vil sælge det til Søren. Altså, prøv at høre, Søren, det er no-brainer. Du får så meget værdi, og du skal ikke gøre noget selv. Du skal bare filme, som jeg også nævnte her tidligere. Du skal bare filme 2-3 timer om måneden Så står vi for resten. Vi fortæller hvad du skal sige Vi redigerer videoerne Altså vi står for det hele Og det gør bare at det er super let for Søren at sige ja Fordi vi skaber så meget værdi til ham Som jeg skal se på den her value equation Vi skaber sindssygt meget værdi Og det er derfor at mig og mine elever Vi får betalinger som det her hver eneste måned Det er rigtig rigtig sjovt for alle parter Det er en win-win for alle Det jeg lige har fortalt her Det er egentlig bare overfladen Hvis vi skal gå lidt mere teknisk Hvordan vi kan skabe endnu mere leverage for Søren med vores service, så vil jeg også gøre følgende, okay? Nu bliver det rigtig juicy, så, så hæng lige på. Jeg vil give Søren adgang til mit organiske system, som jeg selv har brugt, til at blive det største coaching brand i Danmark, okay? Jeg vil sætte op en, en content bank, kalder vi det. Simpelthen et Google Drive, hvor jeg vil putte alle Sørens videoer ind, han nogensinde har filmet og redigeret. Også alle de nye. Så I kan se, jeg har selv det her, jeg har lige knap 850 videoer, som, som igen, jeg kan bruge igen, post igen, bruge igen lige så meget jeg har lyst. Og så vil jeg bruge de her tre leverage strategier. Jeg vil selvfølgelig repost, repost videoer, der klarer sig godt hver tredje, fjerde måned. Jeg vil sætte de automatiske system op, så de her ting jeg poster automatisk på fem forskellige platforme, YouTube Shorts, TikTok, Instagram og så videre. Der er mange platforme. Og det er lidt mere teknisk her i forhold til affiliates. Mine elever har adgang til de her systemer. Det er lidt mere teknisk, så det er i mit forløb. Men basically så vil jeg lave sådan en en, en contentmaskine her. Main accounts, automatisk posting, affiliates, og det ja, der vil komme rigtig, rigtig mange videoer ud på på tværs af fem forskellige platforme, som jeg også sagde YouTube Shorts, TikTok, LinkedIn, Facebook, Instagram. Og når alle de her accounts de poster, og de bruger en masse af de videoer, vi allerede har lavet, så vil det altså blive til rigtig, rigtig, rigtig mange videoer for Søren. Selv hvis hver video får 1000 visninger bare, hvilket ikke sker. De får typisk 12.000-50.000. Det vil være rigtig mange visninger. Igen, 4000 plus uploads. Og det er et perfekt eksempel på, hvordan leverage ser ud. Work smarter, not harder. Vi, vi forventer ikke, at Søren han skal arbejde hårdere og poste endnu mere. Vi gør det for ham. Og vi sætter system op, der gør det lettere for ham at være 10 gange mere produktiv og få 10 gange større resultater. Mine systemer og så altså min service, det vil 100% tage Sørens coaching forretning til 10x, hvis ikke 40x. Det vil kræve lidt. Kapital, ja. Der er nogen, der selvfølgelig skal betales. Det er team, vi sætter på. Men mange af de her systemer er gratis, eller så koster de ikke særlig meget rent faktisk at, at sætte op. Og alene den volume af content, vi kommer ud med, alt sammen organisk, der er ikke noget betalt. I ved, for dem, der er nye i den her verden, betalt markedsføring, det er, hvis man betaler 5.000 kroner for at få 15.000 visninger. Men nu hvor vi poster organisk, så kan vi få 15.000 visninger, uden at skulle betale for det. Fordi det, det er godt content, og det går viralt af sig selv. Og det er altså sådan, man driver en forretning. Det her det er perfekt eksempel på leverage. Perfekt eksempel. Udnytter alle de her forskellige ting til at blive meget mere effektiv, uden at skal arbejde hårdt på det. Er du stadig i tvivl omkring, hvor stor en mulighed content er for dig, både for dig og dine kunder, så vil jeg gerne lige igen fortælle dig, der er ikke noget mere leverage skabende end content. Og alle virksomheder skal have øjnene op for det her. Det er også derfor, det siger sig altid til mine elever. Gå ud og find virksomheder. Gå ud og find coaches, og så sæt dem ned og forklar dem. Det her jeg lige har fortalt dig. Forklar jeres kunder, hvor leverage skabende og hvor, og hvor værdifuldt content er. Skala. Du kan nå ud til så mange mennesker, altså jeg har selv gjort det, I kan se, at jeg har så mange videoer, der har ramt kvart million, 300.000 800.000 visninger, gratis jeg lægger dem op, og så giver de mig så mange leads, så mange visninger, så mange salg igen, langtidsholdbarhed, poster noget content i morgen, og så kan det være, at det går viralt om en måned og folk stadigvæk ser det om et år efter, den der compound effekt, lidt ligesom aktier men også omkostningseffektivitet. Du kan få dine kunder, eller du kan selv lave et tweet, og hvis det så klarer sig godt, så kan du lave content ud af det. Du kan simpelthen genbruge content og, og transformere det. Det er en 30 sekunders video. Hvis den klarer sig rigtig godt, så kan jeg lave en YouTube video ud af det også. Long form content. Genbrug det ikke også. Men det skaber også autoritet. Nu snakker vi meget om Søren. Lad os bare kigge. Hvem vil I købe fra her? hvem har skabt mest social proof, og hvem virker mest reelt her? Er det ham her, Alfons, som lige har lavet et, en sjov grafik, og så står han der og siger, jeg er fitnesscoach og er lidt skinny? Eller er det nogle af dem her, som sat deres profil op rigtigt, har lige en hjemmeside her, og mange følger en masse resultater op i deres uh, highlights, posts, som skaber værdi, og skaber igen social proof, autoritet. Det er det, det handler om. Det er, det er sådan, du får kunder, ikke også? Og det er via content der er flere muligheder for indtægtskilder. Du kan blive sponsoreret af forskellige brands, affiliate marketing. Content åbner op for så mange muligheder for at tjene flere penge. Det skaber fællesskab. Bare se på Gymshark. De bruger content til at skalere, som ingen anden forretning har gjort. Du kan sætte det til at poste automatisk. Brug mine systemer, Metrocool, boom. Få det til at poste automatisk på fem forskellige platforme. Der er så meget leverage og som jeg snakker om, leadgenerering og værdiskabende. De videoer, som Søren op kom ud med, det er en masse gratis råd. Hvordan får jeg større biceps? Eller lad os sige, det er en psykolog. Hvordan får du et stærkere mindset og bliver gladere i hverdagen? Det, det hjælper også mennesker derude. Så det handler ikke kun om penge. Det handler om at give værdi til verden. Og det gør man via content. Så alle de her grunde, jeg lige har givet jer, alle de her systemer, leverage og content, det er den største mulighed. Det er den største mulighed i dag for alle forretningsejere. Det er også derfor, jeg siger at dig, der ser den her video, du kan hjælpe forretningen eller coaches med det her. Eller hvis du ser den her video og en forretningsejer selv, så er det her nøglen til at skalere din forretning personlig branding content, det er den største mulighed, vi har lige nu. Okay, jeg giver jer vidderligt så meget sauce her. Jeg har selv gjort alle de her ting, jeg snakker om, så jeg ved, hvad jeg snakker om. Og jeg har eksempler på flere af mine elever, som, som driver et agency og hjælper virksomheder med det her. Igen, der er ikke nogen, der siger, du skal være influencer, men prøv bare at se Markus. Han har også sat sin profil rigtigt op. Han fortæller i bio, hvem er det, han hjælper. Han har nogle øh, forskellige highlights med resultater. Han har en pinpost, post, der viser en af hans kunder, Simply Driving. Han har hans egen sociale medier, som han også har testet af med. Og et billede af ham selv, der lige viser, okay, han er legit, han er en personlig også. Og det gør bare, at virksomheder stoler på ham og er villig til at, okay, ved du Markus, vi har brug for din hjælp. Jeg mener, han ligger og tjener lige knap 50.000 om måneden lige nu. Det her, det er, en, det, det er, en, kæmpe mulighed. Og lige for at opsummere, hvordan er det, vi hjælper virksomheder? Igen, vi, vi hjælper med at redigere videoer, poster på fem forskellige platforme. Lad os sige 60 videoer om måneden, det er 300 uploads. Altså rigtig, rigtig mange videoer. Og, og hvis man lige regner hurtigt ud, lad os sige 300 videoer, 300 uploads. Hver video får 3.000 visninger, det er 900.000 visninger. Hvis bare 0,5% køber, det er 4.500 salg, så kører printeren. Og det vil de med glæde betale os godt for. Jeg har så mange eksempler på mine elever, der bliver betalt rigtig, rigtig godt hver eneste måned på det her. Lad os sige, at vi deler profitten med virksomheden eller coachen. Virksomheden tjener 100.000, vi får 25%, det er 25.000. Det er, hvis man laver sådan en profit share aftale, ikke også? Lad os sige, at virksomheden tjener 800.000 i profit, så får du 200.000 om måneden per kunde. Det er også rigtig, rigtig højt sat, ikke også? Men, men tænk, hvis du bare havde fem kunder, så kunne du se regnskabet her for en af mine virksomheder. Det, det kan hurtigt blive, blive rigtig sjovt tal, man så sidder med, og et rigtig sjovt liv, man lige pludselig lever. Man kan også, som jeg skrev her, man kan også bare tage en fast løn. Det behøver ikke at være profit share aftale, man kan også bare tage en fast retainer hver måned, for de virksomheder, man samarbejder med. Lige meget hvad, så det er det en win-win. Og nøglen det er leverage, nøglen det er content. Og, og man skal egentlig bare sælge det her til kunden. Det som jeg har fortalt jer i dag, forklar kunden leverage content. Den værdi, det her offer, du tilbyder, det kan skabe, at, at du simpelthen står for hele processen, ikke også? Du står for hele processen, du redigerer, du skrifter, du poster for kunden, du hjælper dem hver uge med at gøre deres content endnu bedre. Det her tilbud, det er det, der har skabt min succes, det er det, der har hjulpet tonsvis af mine elever med at fuldstændig ændre deres liv, og det er den største mulighed, vi har. Jeg kan simpelthen ikke sige det nok. Hvis man bare forklarer kunden igen, den her value equation, det her value regnestyk så er det en no-brainer, som jeg så skrevet jeg, jeg kan sagtens lave en video omkring øh, salgsdelen og, og skære det endnu mere ud i pap, men det, det, det er en rigtig god forretningsmodel, både for virksomheden, men også for dem, som, som, også, som hjælper kunden med de her ting. Det er altså sådan, at man skaber leverage i sin forretning, og hvorfor content det er så vigtigt i dag. Og så har vi lige Obama, som laver mic drop, tonsvis af værdi. jeg kender ikke nogen andre i Danmark, som, som giver så meget sauce af være gratis. Så jeg håber, I har nyt videoen, og lyder det er spændende, så book et gratis møde under videoen. Ansøg til at blive en del af, af, mit forløb. Jeg har lavet et uh, coachingprogram, som via skabeloner og systemer, 125 plus videoer, ubegrænset kald med mig, og et, uh, et mega fedt netværk allerede. Ja, 100 plus danskere. Så har jeg altså en pakke, som kan få dig som begynder, hvis du er helt ny, du kender ikke den her online verden, du synes det lyder mega spændende alt det jeg lige har snakket om, det her med at få frihed, arbejde online og tjene rigtig godt på det. Hvis du stræber for mere og du gerne om, om to til seks måneder vil kunne leve fra din computer, igen det er ikke bare noget at slynge ud. Jeg har data fra omkring 150 elever i mit forløb. Dem som følger videoerne, de får typisk deres første kunde i løbet af to til tre måneder, og så kan de altså leve af det og gå fuld tid på det. Så ja, hvis det er noget du rigtig gerne vil, hvis du synes det er lyder spændende, så book en møde gratis under videoen, snak med en fra mit team og så hør om du kvalificerer dig. Det er helt gratis at tage et møde. Håber I lærte noget af videoen. Smid gerne et like, subscribe, og jeg håber, at min rejse kan inspirere dig. Vi ses. Peace.